Det her, det er ligesom min vandringsmand, der vender hjem. Sådan føler jeg det. Tak til alle de foregående talere, der alle på en eller anden måde har bidraget til min ubeskedne drøm er blevet til virkelighed. Tak til Birte Weiss for at åbne ind i museet og for trofast venskab, der går næsten 50 år tilbage. At få sit eget museum er en hemmelig drøm for alle kunstnere. De fleste kvæler den, før den bliver formuleret i ord, for selve tanken er så uhyrlig, at den ikke tåler dagens lys, hvis du vil tåles i køkkenet. Det skulle jo nøde hede sig, at man troede mig var noget. Min egen drøm er vokset ud af en tro på, at mine billeder var vigtige. At de var en slags magisk besværgelse, der skulle fri os fra det onde. Der gik faktisk lang tid, før jeg fandt ud af, at det var lidt vel rigeligt at forlange for kunsten. For kunstens magi er, og at kunstens magi er en lidt anden art. Men tilbage blev en stærk fornemmelse af, at mine mange billeder hørte sammen som ét værk. I min ungdom fandt jeg verden så uspiselig, at jeg foretrak at stå på sidelinjen og række tunge. Sarkastisk og ironisk. Indtil jeg en dag besluttede at være solidarisk og deltage i galskaben. Gå ind i verden med alle dens urimeligheder. Det gik op for mig, at uden for fællesskabet lever man ikke. Man må acceptere vores urimelige vilkår og påtage sig sin rolle. Velvidende, at verden ikke er menneskelig, men at kunsten er et desperat forsøg på at genskabe verden på et menneskeligt niveau, som Malraux siger. Så jeg gik direkte til fundamentet, troen og de gamle myter. Kristendommen, der har været drivkraften i vores civilisation i så mange år og har frembragt så mange mesterværker. Derfor valgte jeg myterne og Bibelen som mine motiver. Jesus, Job, Ikaros og Leda med sin svane. For at give min egen kommentar til alle de foregående kommentarer. At det er lykkedes Dorte og jeg at samle værker nok til at fylde dette smukke museum, skyldes ikke mindst mine kirkeopgaver, der gav mig det overskud, der skulle til for at kunne beholde en del af min produktion selv. Dertil kommer, at mine motiver ikke just er indsmigrende. Hverken Isaks offring eller Kristus på korset er nemlig specielt egnet som pynt i de små hjem. Mere end mit halve liv har jeg boet uden for Danmarks grænser. Da jeg for 50 år siden var så heldig at møde Dorte, flyttede vi til Odsherred. Der blev vi en del af en spontan opstået kunstnerkoloni, hvor vi i mange år levede et muntert og virksomt liv. Der oplevede jeg smukke venskaber, som jeg sikkert bittert har savnet i mit frivillige eksil i Spanien. Birte Weiss er en af dem, hans hedder Nørgaard Nielsen er en anden. Der er flere. Men jeg længtes så meget efter Spanien og lyset, at efter de 13 gode år, desværre med tilhørende mørke og deprimerende vinter, rejste jeg mig og slog os ned i Andalusien, hvor vi nu har boet og arbejdet de sidste 36 år. Så Holstebro har en sognepræst, der kan meget mere end sit fadervor. Søren Nielsen hedder det. På en underlig bagvendt måde er det hans skyld, at vi står her i dag. Det var hans kærlighed til kunst, der fik ham til at oprette sin kunstformidling, som jeg har haft et udmærket samarbejde med i mange år. I 2013 havde han booket en separat udstilling med min grafik i Vestjyllands nye kunstpavillon i Hvidebæk, et sted, som jeg aldrig havde hvert om før. Da vi alligevel skulle til Hvide Sande, besluttede vi at se, hvad det var for noget. Det var kærlighed ved første blik. Som en lysende åbenbaring lå den der i sin enkle skønhed. En lille arkitektonisk perle, idyllisk spejlende sig i søen. Vi var overvældet. Det var Henning Larsens sidste arbejde og en strålende gave til hans fødeby, Hvidebæk. Det må have været ved selve synet af pavillonen, at ideen om et museum blev undfanget. Skønt endnu ikke formuleret, forstod jeg, at her var stedet, jeg havde drømt om. Jeg havde fundet det sted i verden, som vandringsmanden havde ventet på. Den perfekte bygning, den perfekte størrelse og de perfekte omgivelser til at vise de værker, det var lykkedes mig at samle sammen, mens jeg havde nydt den arbejdsro, arbejdet med alle mine mange kirker, havde givet mig. Her kunne jeg genopstå i fuld figur
For ikke at blive for langt i spytte ved at tillade mig at springe en masse spændende mellemregninger over, og blot konstatere, at vi mødte Erling Damgaard, der var formand for pavillonen, og hans hustru Hanne, og derefter kørte bare sagen bare derudad. Jeg havde bare været usandsynlig heldig, sådan helt tilfældigt at møde de rigtige mennesker på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, som om det hele var forudbestemt. Fra Dorte og min store fællesudstilling i Kunstpavillonen i 2014, til vi i dag åbner dette smukke museum, der bærer mit navn. For mig er det naturligvis en stor glæde at opleve mine billeder i dette smukke hus. Jeg er faktisk det, man kan kalde lykkelig. Men i museum er noget større og mere end kunstneren selv. Det tilhører alle, og jeg håber, at det vil blive til glæde for Hvidebæk og mange andre. Ligesom jeg håber, at samlingen efterhånden vil udvide sig også omfattende værker fra mine tidligere perioder på byråder. Tak til Dorte, der udover at være den glade giver af værkerne, også er den, der med hård hånd og kærlig hånd har præget ophængningen, så den fremstår smuk og enkel. Jeg må indrømme, at det gjorde ondt, når flere af mine favoritbilleder, trods mine protester, endte i magasinet. Der var simpelthen ikke plads til dem. En særlig tak til Erling, Jan og Søren, for ikke at nævne de skønne, ja, der var et par stykker til, jeg skulle nævne der, for ikke at nævne de skønne, stærke kvinder bag dem. En stor tak til de generøse fonde og til Søren Nielsen, der diskret bag det hele for længe siden såede et lille frø, som han ikke rigtig vidste, hvad var. Han troede, det var en lille blomst, men det viste sig at være et træ. Til sidst, men ikke mindst, en kæmpe tak til alle de brave frivillige, uden det store samarbejde, projektet slet ikke ville være muligt. Tak.